Hej venner og familie og venner og klassekammerater. Jeg vil gerne fortælle noget om isotoper. Ja. Isotoper er forskellige udgaver af det samme atom. De har det samme protontal, men forskellige nuklidtal. Så hvis vi for eksempel tager hydrogen, så er det stadig hydrogen, altså et hydrogen, så to hydrogen, det er stadig hydrogen, men der er bare kommet et ekstra neutron på, kan man sige. Så det er stadig hydrogen, men bare med et andet nuklidtal. Og det er sådan man definerer en isotop. Det kan man også se på tegningen, jeg lavede her. Jo. Okay. Alle atomer er isotoper, men nogle er mere populære end andre. Og det er jo igen, hydrogen er jo et er mere populær end hydrogen i to. Jo. Der findes stabile og ustabile isotoper. Ustabile eller radioaktive isotoper er isotoper, som er radioaktive. Altså det vil sige, at de udsender en bestemt form for stråling. Det kan være gamma, beta, alfa stråling, eller begge dele, eller ellers sådan okay. Ja, og når man måler radioaktivitet på atomer, så siger man, at det har en halveringstid. Og det er den tid, som det tager for halvdelen af stoffet at blive til noget andet. Og det varierer også mellem isotoperne. For eksempel uran 92 230 har en halveringstid på 4 milliarder år, mens 26 carbon har en halveringstid på 14 millisekunder. Så det kan altså godt variere meget. Isotoper har også deres helt eget private isotopkort. Og det ser sådan her ud. Og det kan man bruge ved at man går ind på det. Det beskriver så simpelthen bare for en form for stråling. Det er altså de gule, de udsender alfa stråling, i røde beta plus stråling, og blå beta stråling og noget gamma stråling, som er allerede. De sorte er stabile. Ja, og man kan se her, hvordan det ser ud. Altså, der er henfald eller strålingstypen udsender, det er alfa stråling halveringstid, det der. Det er sådan, og forekomst hvor meget uran, hvor meget der så er den isotop, og man kan se, hvor meget den fylder. Ud af det kan man også ligesom se dens henfald, altså når den bliver sådan noget andet. For eksempel, altså den udsender alfa-stråling, og det vil sige, at den smider en alfa-partikel. Og så kan man lige alfa-partikel består af 2 neutroner og 2 protoner. Så man kan gå 2 til venstre, 2 neutroner og 2 protoner. Ja, og så får man måske en ny form stående beta plus, laver en neutron om til en proton, og så skal den herop. Ja, og så kan man sådan fortsætte hele vejen hen. Ja. Yeah.